Parlamentarisme. Parlamentarisme er et politisk styreform, der bygger på parlamentets kontrol mod regeringen, og hvem der danner regeringen. Grundlaget er den parlamentaristiske princip. Ingen regering kan udnævnes eller blive ved magten, hvis et flertal i parlamentet modsætter sig den. Positiv parlamentarisme er, hvor man skal have flertal i regeringen, altså man skal have flest mandater. Regeringen skal godkendes ved afstemning før indtrædelse. Et land som for eksempel Tyskland har positiv parlamentarisme. De stemmer før en ny regering træder til. Positiv parlamentarisme er en meget stærk regering, og de lande med positiv parlamentarisme skal partierne, som danner regeringen fra starten, have et flertal i parlamentet bag sig. Med den negative parlamentarisme er det nok, hvis bare man ikke har et flertal imod sig. Regeringen skal ikke godkendes før indtrædelse. Lande med negativ parlamentarisme har meget ofte mindretalsregeringer. I Danmark har vi negativ parlamentarisme. Hvis man skulle stille ny regering i Danmark ifølge den negative parlamentarisme, vil Rød Blok formentlig vinde. Det vil også formentlig være partiet Socialdemokraterne, der vil vinde valget, da det er det største røde parti. Socialdemokraterne vil tage Radikale Venstre med i regeringen og vil derfor have resten af Rød Blok som støttepartier, altså Alternativet, Enhedslisten og SF. Og hvis man så skulle stille en ny regering i Danmark ifølge den positive parlamentarisme, vil Rød Blok stadig vinde, og det vil stadig være Socialdemokraterne, der vil vinde valget. Dog vil de blive nødt til at have alle de røde partier med i regeringen, da de så vil få flertal i mandater.